Jeg har hørt, der starter en ny dreng i klassen i dag. Han er nok meget sød. Pas nu på dig selv, og husk chicks before dicks. Det skal jeg nok. Du og jeg for altid. Hej, mit navn er Kalle. Jeg er den nye dreng i klassen. Det har godt nok været en lang dag i skolen. Ja, kan jeg ikke lige finde hans oplader hos dig? Ej, det kan jeg desværre ikke lige i dag. Er du sikker? Ja, undskyld. Ikke lige i dag. Så ses vi bare i morgen. Ja, det gør vi. Hej Kalle, godt du kunne komme. Bare kom ind. Ved du godt, hvad Sofie har sagt til mig? Nej, hvad har du sagt? At hun faktisk ikke kan lide dig, og synes, du er en dårlig veninde. Nej, det tror jeg altså ikke på. Hun sagde det selv til mig. Hun sagde, hun ville gøre alt for at splitte os to. Hvad laver du her? Jeg vil bare lige have min oplader, og så tænker jeg, at vi også lige kunne snakke sammen. Nej, ikke en skid, vi kan snakke sammen. Du er bare en psykopatunge, der vil have, hvad jeg vil have. Jeg forstår godt nok godt, hvorfor din psykopatfar skred fra jer. Hyg dig med din alkoholikermor. Du ved, hvor svært jeg har det for tiden. Du er det eneste, jeg har. Jeg tror også, vi er veninder, men du er bare en fucking falsk smøgså. Jamen, Nej, skrid! Jeg vil aldrig se dig igen.